Hej alle sammen, og velkommen til min allerførste Heyday YouTube video. I dag vil jeg lige vise jer, hvad jeg egentlig er i gang med. Og lige nu der vil jeg opgøre, så I kan se, at vi faktisk er en af de højeste i Mestreligaen. Rimelig cool faktisk egentlig, det er blandt de bedste i de liga der vi har. Og lige nu der er jeg ved at lave en varevogn opgave. Som I kan se, så har jeg taget 22 ud af 32. Så jeg synes bare, vi skal i gang. Nej, sådan der. Så. Kommer der. Kan jeg lige høste lidt også nogle hvide. Der er ikke så mange af. En pind. Den der. Jeg får flere. Jeg får flere ting. Nogle høster. Der er mange ting her. Nu har jeg lavet nogle foder. Sådan er 15 grisefoder. Så man kan se, når jeg går ind på, jeg ser en varevogn afsted, og så går jeg på anden bruger, og så tilbage igen, så går det lidt hurtigere. Gratis. Altid godt. Så sender jeg afsted. Går jeg til en tilfældig tilbage igen. Kommer tilbage. Prøv at spare måske 10 sekunder. Ikke ret meget, men det der. Det er stadigvæk lidt, når man tænker på, at man skal lave mange. Man skal lave trods alt. Nej. Hvad vil du? Nej. Så hvis jeg næsten er på næsten helt færdig. Nej, lidt niveau. Nej. Level up. Tillykke. Du er nu landmand på niveau 163. Nej, jo godt. Det var både rar. De er jo både dejlige. Det kan vi lide. Gratis mand, der så skal blande jord. Til at høste med. Det er både dejligt. Så 3 mere, så er vi færdige. En opgave. Oho. Nej, kom ikke med dig. Lad os bagefter dig med. Ja, så skal jeg tænke over til at være min opgave tilbage. Så. En mere, så er jeg færdig. Det var sidste chokolade også. Det var godt. Yay! Sådan der.
Det var dejligt. Hvad tager vi så? Den sidste opgave. Nej, det er svært faktisk. Hvad jeg skal tage fiskopgaven så? Ja, men det her det er egentlig bare for lige at se, om der kunne være nogen interesse fra folk ude på YouTube, der vil se mig spille Hay Day. Hvis der er nogen, der synes, at det mangler en Hay Day spiller på YouTube, der sidder og spiller lidt og sådan noget og snakker lidt. Jeg synes kun, der er nogen på engelsk, og det er sådan mange danskere, der sidder og streamer lidt. Men hvis nogen, der har nogen interesse, så må jeg lyst til, så vil jeg gerne uploade sådan en 10-20 minutter video, hvor jeg sidder og snakker lidt og fortæller lidt og lave opgaver herinde og sådan noget. Ja, det var alt for mig lige i dag. Jeg håber, I får en god dag.